som det. Jeg klarer mig perfekt med mit golé. Jeg elsker dans og god musik. Viva España, og måneskin og romantik. Viva España, en serenade på balkon. Viva España, og mad på eftermiddagsfacon. España, por favor. Jeg kan endnu høre klang af kastanjetter. Til en flamingo, jeg stammer med min fod. Så jeg danser til min kniv og røde pletter. Og hjertet banker, vilde ryger i mit blod. Velkommen til min spanske festival. I Jomfru er på første sal. Jeg elsker dans og god musik. Viva España, og måneskin og romantik, så ja. Viva España, en serenade på balkon. Viva España, og mad på eftermiddagsfacon. España, så betyder det ikke. Nu er jeg igen alene på mit kammer, forbandet regnen, som bare øser ned. Og de vinterværtes triste tøj, der strammer. Jeg lægges hen, og solen triller videre hen. Jeg drømmer, mens jeg retter på et bånd. De spragle vandrer riller i min hånd. Jeg elsker danser med musik. Viva España, og måneskin og romantik, så ja. Viva España, en serenade på balkon. Viva España, og mad på eftermiddagsfacon. España, por favor. Så lyt på mig, da jeg kigger. Hvorfor rejse til Alsace koster braver og gå og svide på en Palm Avenue? Hvorfor tage til Rom og Nepal og Warszawa, når 8 dage i Middelfart på Fyn med pølser og pomfritter og æblemost kan fås for 4.000 i august. Tag til en ny og fremmed egen. Hold ferie i Danmark. Vil I have sovs med flæskesteg? Hold ferie i Danmark. Tag ild i 14 dages regn. Hold ferie i Danmark. Kun her bliver højst en halv procent af dans og sol for brand. Hvorfor flyve ned til Palma og Flamingo og lade sig bage på række og geled? I forsamlingshuset kan I spille bingo de 14 dage, hvor regnen siler ned. Og vinde et par ender og en gris til 4,5 charter rejser pris. Hvor kan man ikke lide? Og ferie i Danmark, imellem Borsøl og Skidt. Og ferie i Danmark, og fryse som en akvavit. Og ferie i Danmark, og her er strandens bølgebrus. 12 grader sensigt. Tror du, jeg kan huske det ikke tværs? Vi vil godt have Akropolis og Colosseum af attraktioner i Grækenland og Rom. Men vi har der slottsruiner og museer, og jeg har kroen, hvis ikke den er tom. Og havnen, hvor de måske støller på den sidste bundgangsfisker med sin skål. Og nok tager væk
kender det. Der skal de kigge med, det er ikke til YouTube. I får rejse med Rusland, de tager ud i verden. Tag ud i Thailand til Kypern og Chile. Vi kunne også tage en bus og køre til Kraven og spise pølser med ketchup og pisset. Hvorfor skulle vi da lade os lokke for os, når vi kan sidde her og spille kort?